Ed bil! Goddag, mit navn er Jens, og i dag skal vi endelig fortsætte videre på... Nej! Okay. Vi skal fortsætte videre på Boneworks, endelig. Jeg ved godt, det er lang tid siden første episode udkom. Men der er lidt af hvert, jeg skulle lære omkring det her med at optage VR-videoer. Blandt andet, hvis jeg har lagt mærke til det, lyden er lidt bedre end første episode. Fordi jeg troede, jeg havde styr på det, før jeg begyndte rent faktisk at optage ting. Det fandt jeg ud af, at det kunne jeg faktisk ikke finde ud af alligevel. Så hvad Boneworks egentlig stort set sådan basisk handler om, er... ja, vi er det her facility-sted her. Vi lærte en masse i første episode omkring hele området og sådan noget. Og så er resten vist bare... mysterier. Stort set alle de her, som der render rundt. Som jeg ikke rigtig kan bruge meget til. De bløder orange juice, så det er da heldigt. Og det er lang tid siden, jeg har spillet det her, så jeg kan faktisk ikke rigtig huske meget af det, men det er altså godt lige at holde sig bevæbnet i hvert fald. I tilfælde. Men der ligger mange af de der overalt i hvert fald. Og der er en bil! Kan jeg ikke? Nope. Den skal jeg nok finde ud af. Jeg har en bil i stedet for. Ja! Men det er lidt det, der er spøjs med det her spil her. Hele mysteriet på, ligesom, hvad det altså handler om. Hvad laver de der? Hvorfor er der et dæk? Det er som om... Er det en... Der er melon her også. Kan jeg det med? Jamen, vi er jo allerede godt cover med meloner og biler. Okay. Nå, nej. Okay, bare kom ind. Nej, det er rigtigt! Nej, det ved jeg nu snart ikke. Det er første gang, vi møder en af de her, der rent faktisk er vågne, eller hvad man siger. Ja, lille ven, du prøver også at komme ind. Og jeg har kun jeg skulle have holdt mig til den der brik der. Det er fordi den her bil, den er sgu ikke meget værd. Kan jeg ikke? Flyt dig. Nå. Kan jeg lige snige mig forbi ham? Hey. Hallo. Hey! Goddag! Oh! Ed bil! Gå med dig! Ja! Ned med dig! Du er ikke sjov at lege med. Kristus, det var skræmmende huske, at første gang man skulle smadre en af de her. Du skræmmer mig stadig for helvede. Nå, nu har vi i det mindste brikkerne igen. Okay. Videre det den her vej. Okay. Sådan der. Mere kan jeg tage med? Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Man. Også bare VA i sig selv. Det er nok der... fuck. Physics! Sådan der. Det er nok det, der er med... med VR nemlig. Det skræmmende ved, at man er meget sådan... Inde i verden jo. Kan jeg ikke lige holde sådan der. Bedre greb. Sådan der. Så. Nu er vi klar til at gå oldboy i den. Ja, prøv at se. Nu begynder de nemlig at... Kom frem sådan en hister her. Okay. Hvad var så svært? Nu når jeg snakker så meget om physics. Hvad er der svært ved det her spil? Jeg ved ikke, det er som om, at alting det er sådan lige et kort sekund sådan bagud eller sådan noget. Lidt ligesom når man spiller Guitar Hero på PlayStation 2. At lige meget sådan, hvor perfekt du rammer, så er den stadig sådan lige 2 sekunder bagud. Kan jeg... Fordi jeg plejer at være meget bedre til at kunne slås i sådan noget som Blade & Sorcery end det her. Så der er altså en eller anden form for irriterende forskel. Hvad sker der herovre? Jeg kan også mærke det i min... hvad hedder det? Der er en dude herovre. Hvad så, Chewbacca? Gaver!
Ah. Der er en nøgle her. Det er sikkert brugbar. Oh. Det er rigtigt. Oh ja, ja. Nej. Sådan her. Prøv at se. Det her, jeg var så stolt, da jeg lærte det. Hvor skal vi så henad? Lad os gå derover. Så igen, jeg tror, det er jo derfor, det er sådan, de har efterladt en... hvad hedder det? Låget fra en skraldespand her. Åh, goddag! Gå med dig! Gå med dig! Ned med sig! Gud! Det er de små tingster her. Giv mig. Nå. Sådan der. Okay. Okay, jeg er med. Ah. Kan jeg komme ind her? Du kan ikke se mig. Jeg tror faktisk ikke, den kunne se mig. Hvordan er det så med nu, man tager fat i den? Okay, sådan der. Og så er den slukket. Fantastisk. Ikke god. Nej. Sådan der. Okay, hvor skal vi så nu hen? Wow, prøv at se bladene. Det har jeg godt nok aldrig lagt mærke til før. Igen, jeg tror ligesom sådan, det her, det er sådan et form for sådan falsk samfund, eller hvad man siger. Noget herinde. Nej. Som der ligesom er blevet manuelt opbygget af en eller anden grund, som gør det lidt skræmmende. Er det ikke sådan Half-Life? Var det ikke lidt på samme måde? Er det sådan, det var de her mennesker, der var under sådan et diktatorsystem, drevet af robotter, eller hvad fanden ved jeg? Jeg stod ikke på kasserne. En af de der edderkoppeting, der kommer sgu nok ud af dem på et tidspunkt. Åh, der er sket en nøgle. Godt lavet. Fantastisk. Det er da timing. Hey. Wow, goddag. Ikke bid. Hvad kom i rød lige pludselig? Jeg tror, jeg tager den her ned igen. Hvem siger ellers hey? Der er robottingster derhenne. Og der er også robottingster dernede. Okay. Står jeg et rigtigt sted? Jeg står et rigtigt sted. Lad os lige tage den her med. Og den her gør sådan der. Og den her gør... Åh, lukker for den. Og den her gør... Oh! Nå, det gør ikke særlig godt. Ned med altså. Sådan der, væk! Ja. Det er vi så godt, det kunne gøres. Så er den kedel der. Og den her... Det gør ikke noget. Okay, lad os... Nå, så døde han. Lad os komme videre herfra. Nu fik... Ui, der er også en dør herovre. Kan jeg ikke? Jo, det kan jeg godt. Hvad for en kedelig fake-ass dør, der er i det her sted? Godt. Hvor er vi nu? Åh, nej! Og trommemusikken starter. Okay. Bil! Det er ikke godt, det her. Flere fake døre. Gud. Pat. Nej, den er for stor, den der.
Jeg skal ud herfra, før de kommer ind for tæt på. Var der noget den her vej? Nå, det var der ikke. Okay. Okay, videre. Kan jeg komme igennem her? Er det det, jeg skal? Det tror jeg. Goddag. Skynd jer væk! De onde, de kommer! Medmindre I også er onde, det ved jeg selvfølgelig ikke. Goddag. Pas på, hvor du går. Fuck! Hvad siger dig deroppe? Der er en kaste. Jeg har skud nok. Den gider ikke gå efter. Jeg ved ikke, hvad det er. Skal jeg måske lige have skuddene? Det skal jeg måske lige for en sikkerheds skyld. Hvordan nu jeg? Hey! Ned med dig! Se det, jeg mener. Det er som om, jeg ikke rammer dem ordentligt. Jeg ved godt, det er undskyldning i det hele, men altså... Nå, jeg falder aldrig ud af, hvordan det var, jeg hoppede. Sådan der. Hey, idiot. Hey. Ja, hey. Har du styr på det? Kan jeg ikke sådan... Det her var jeg. Han har trængt sig selv op i en krog nu. Du er da smart, ikke? Giv mig min hammer. Ja, det er hammerangreb. Stop. Hammer, Jens. Ja. Ja. Og næste safe sted. Godt lavet. Okay. Godt. Men igen, de her VR-spil, de er så freaking fysisk krævende. Jeg tror ligesom efter jeg flyttede ud i huset her, så min fordi jeg sidder meget ned og bevæger mig ikke særlig meget rundt, at så har jeg simpelthen kommet ud af form. Så når jeg så endelig skal til at spille VR-spil igen, så bliver jeg så hurtigt træt. Sådan der. Jeg husker godt det her sted her. Tror jeg. Fuck. Det her sted, det husker jeg. Nej, jeg er allerede kommet hertil. Look out. Er de levende, dem der? Det tror jeg, de gør. Second weapon. Har jeg det? Nej. Ej, jeg sidder fast! Nej! Okay, jeg er død. Hvad fanden? vi kom hertil. Jeg skal ikke trække den længere. Har jeg min hammer? Nej, jeg har ikke min hammer! Hvad fanden var det, der døde mig? Jeg faldt igennem... Jeg faldt igennem her. Smart. Men jeg tror heller ikke, de er levende, så det er lige meget. Hvad vi skal er stort set, vi skal derover på den side der. Men problemet er, at den platform, der er her, den går ned. Når man træder på den, ja. Så jeg kan ikke huske, hvordan... Jeg tror ligesom, man skal putte de der platforme ned på den her, så den bliver nede. Og så er det bare lige et spørgsmål, hvordan man så kommer herop. Kan man det? Det kan man måske godt. Hold væk. For jeg kan fjerne den der i hvert fald ned på platformen her. Hvorfor er der sådan en klikkelyd i baggrunden, eller er det bare mig? Jeg er altid bange for, når jeg optager de her videoer her, hvor jeg ikke kan se, hvordan kvalitet... Altså, jeg kan ikke se, om lyden bliver optaget, eller...
noget som helst. Jeg går bare ud fra, at alting det virker. Og jeg har også prøvet det før, ligesom i første episode af det her spil her, hvor efter jeg har optaget en hel video, så går jeg så de 40 minutter igennem og finder ud af, at okay, kvaliteten var faktisk ikke så god alligevel. Hvad er de her så? Ja, selvfølgelig! Fjern hele platformen der naturligvis, hvis ellers jeg må. Jeg synes der er rigtig mange... Og igen, jeg synes også til gengæld, jeg kommer med rigtig mange beklagelser, når jeg spiller spil, men jeg synes der er rigtig meget sådan chunky graphics kind of ting ved det her, ligesom, fordi der er så meget, der kan være i bevægelse, så er det som om rigtig mange ting, de ligesom konstant sådan sidder fast forskellige steder og sådan noget, som der gør det alt sammen sådan knap så smooth. Så nu kan jeg komme igennem derover, men hvordan kan jeg nu komme herop? Kan jeg bare... Kan jeg ikke det? Jo, det kan jeg godt. Sådan der. Kan jeg så komme... Yay! Godt lavet. Og den løfter der. Okay. Og der er en kasse her. Nu går der lidt portal i den, godt nok. Hvad så hvis jeg... Skal kassen herover? Kom så, Kalle. Yeah. Nej, okay. Jeg er så vant til Blade & Sorcery med, ligesom, hvordan du kan tage fat i alle overflader, mens at her er det som om, at der er regler på, sådan, hvilke specifikke... Altså sådan... Du kan tage fat i alle overflader, men det skal sådan være fra en rigtig vinkel, og det skal være lige på, og der må ikke være noget i vejen, og... Ah, men altså... Igen, hør mig være så glad for at spille. Okay. Sådan der. Behøvede jeg overhovedet at... Nej, jeg behøver engang trække den frem og tilbage. Jeg skal bare flytte den til side, så den kan komme ned. Okay. Skal vi så komme op her nu? Så kan vi komme op her nu, men vi mangler stadig... Vi mangler stadig en kæmpe... Okay. Vi mangler stadig en kasteknappen. Så lad os tage den. Og gå så akavet, som vi nu kan. Og lad os få den igennem her. Kom så, portal. This was a triumph. Jeg placerer en kasse lige her. Lige det? Ja, der er hul igennem. Hey, dog. The future! Yay, science! Godt så! Nu kommer der en robot eller sådan noget. Hey! Hvordan? Yo, Arthur! Over hey. Here! How are you still in the city? The board's calling an emergency meeting for all Monogon employees. All of MythOS is on lockdown. Okay. It's crazy over here. I have no idea how you weren't kicked. Jeg ved ikke, om I kan se ham. Han er der nu. The system talking frozen might have something to do with it. So if you can make your way to the core tower, you might be able to manually restart it and let us back in. Det er rigtigt, det så vi da i starten. Der er en eller anden dude, som der har taget ligesom et VR-headset på, og så kommer han ind i den her verden her. Så jeg tror simpelthen, at hele den her verden er sådan en form for sådan Matrix-lignende ting-a-tingest eller sådan noget. Men hvordan fanden kommer jeg videre herfra? Så det er sådan lidt ligesom, hvad er det, det hedder, det der, hvor man skyder røde mennesker, som lyder racistisk, men det der Superhot, som jo også handler lidt om det samme, at der er en eller anden hacker eller whatever, som der lever i et eller andet utopia, eller sådan noget, som han prøver at lave om på. Sådan det. Nå, det er en kæmpe stor dør. Okay, fedt. Altså. Den har jeg sgu ikke lige set komme. Hvad har vi her? De her, de er fede. Fordi... De gør mig så våben! Ja! Godt lad! Og så ser jeg også derom bagved, er der også... et par skud. Igen, ikke fordi jeg skal beklage... Nå, jeg skal beklage mig så meget mere, men... Det er som om ligesom den sådan selv en gang imellem går sådan... Fordi prøv at se, jeg kan gå hurtigt, og så kan jeg gå langsomt. Og det er som om den nogle gange selv bare sådan hopper fra... Langsomt til hurtigt. Jeg skal faktisk bruge en prik igen. Og der kommer sikkert mennesker nu. Ja. Den lille ven.
Ja, nu vil vi komme ud til dem, som der skød. Åh, nej. Eller, vi har i hvert fald muligheden for at skyde, så... Folkens, jeg tror bare, jeg vil stoppe denne video her. Tusind tak, fordi I så med. Ups. Okay, man skal ikke blive taget den der. Så tak fordi I så med. Håber, at alting kvaliteten var fin nok, bedre og så videre. Og så ses vi igen næste gang. Magnus.